Jeg ved den der knap sammen. Fuck, du så mig godt, din Prøv på mig. Nej, jeg gider ikke. Ej. Men kom nu, mand! Hvad sker der? Dæk. Dejkel. Hvor er der en kylling? Hvor er den no-scope? I no-scoped a chicken. My life is complete. Racist. Du er tyk! Hvad sker der? Er du mad? Ja, nej! Hallo. Hallo? Hallo? Det er Dejkel igen. Jeg har skin. Den er nu slået til. Det var nok derfor.